Hej og velkommen til en ny uge. Her er mandagens madpakker. Victoria får en løberstegmad med syltede agurker og en kødpølsemad med almindelige agurker. Så får hun en lille pose popcorn, en ostehaps og nogle forskellige grøntsager. Og selvfølgelig får hun en gang saft med i skolen, hvor hun også kan få fyldt op med vand, når hun har drukket sin saftevand. Min kæreste han får to rugbrødsmadder med agurker og løvpostej, nogle forskellige grøntsager, en ostehaps. Han får også en gang popcorn, så får han en mad med spejpølse og chili-smørost, og så en med skinke og almindelig ost. Så det her, det var mandagens madpakke, og vi ses i morgen til tirsdagens madpakke. Hej. Hej og velkommen til den her tirsdags madpakke. Som man kan se, så både min kæreste og min bonusdatter Victoria skal have madpakke med. Min kæreste i aften, og min bonusdatter til i morgen. Min bonusdatter, hun får en tortilla wrap med noget kød og nogle grøntsager i, og noget ketchup. Det er hakkebøffer, som der bare er blevet skåret ud. Så får hun en rugbrødsklap sammen med kødpølse og agurk, og en rugbrødsklap sammen med løvpostej og agurk. Så får hun ostehaps. En ordentlig omgang majs og nogle udskårede grøntsager. Min kærestes madpakke består af en ostehaps og to rugbrødsklapsamler med agurk, nogle udskårede grøntsager, så får han to tortilla wraps, en med ost og skinke og en med oksekød og forskellige grøntsager, ligesom min bonusdatter i hans datter bare, hvad hedder det, chiliost, og min bonusdatters var der ketchup. Så det var, hvad de får med her tirsdag, og så håber jeg, at vi ses i morgen til, eller jeg ved, vi ses i morgen til onsdagens madpakke. Hej. Hej, og velkommen til onsdagens madpakke. Som I kan se, så er der både en madpakke til min kæreste, og en madpakke til Victoria, min bonusdatter. Victoria, hun skal have to hjemmelavede boller med. Den ene med ost, og den anden med kødpølse. Så får hun to osteruller med, nogle udskårede grøntsager, og så hjemmelavet æblegrød, hvor der er kanel i. Min kæreste han skal have tre boller med. Med leverpostej og syltede agurker. En med skinke og ost. Så der er hjemmelavet æblegrød med kanel. Og så en med kødpølse. Og så får han også noget udskåret grøntsager. Så det er, hvad de får med i madpakke i nat og i morgen onsdag. Vi ses på torsdag igen. Hej. Hej og velkommen til torsdagens madpakke. Det er kun min bonusdatter Victoria, der skal have madpakke med, da min kæreste er fri i nat og i morgennat. Victoria hun får en tortilla wrap med noget hakket oksekød og forskellige grøntsager i. Og så får hun en hjemmelavet bolle med noget, kødpølse i. Så får hun en frugtstang med jordbær smag, rosiner. Og så nogle forskellige grøntsager. Så det er en meget simpel madpakke, hun får med i morgen. Men hun kan lide det, og det er det vigtigste. Og så får hun også spist noget og får nogle gode proteiner og nogle fiber igennem sin mad. Så vi ses i morgen til fredagens madpakke, den sidste madpakke i den her uge her. Hej. Hej og velkommen til lørdagens madpakke. Min bonusdatter havde egentlig en madpakke med i dag i skolen, men da det var rester for hendes madpakke i går, og så en enkelt quesadilla, som jeg havde lavet, så synes jeg ikke, der var værd at filme. Men nu filmer jeg min kærestes madpakke, som han får med på arbejde her i nat, altså natten til lørdag. Han får en klap sammen med noget pukkenbrød her. Den her med spejpølse og noget smørost. Og den her, det er med ost og skinke i sådan en pukkenbrød. De to pukkenbrød, jeg bruger. De her, det er solstykker. Og noget, der hedder Javist. Og de begge to nøglehulsmærket. Så får han nogle gulerødstykker, en ostehaps, en quesadilla. Og i quesadillaen der er der ost, men der er også hakket oksekød i den her, for at få lidt mere proteiner i den.
og så nogle udskårne grøntsager. Så det er lørdagens madpakke. Og i morgen, der ser I den sidste madpakke for den her uge her. Som jeg egentlig troede, at det var i går, men jeg havde glemt, at kæresten han skulle på arbejde, så derfor får I hans madpakke at se. Vi ses i morgen til søndagens madpakke. Hej. Nå, men jeg kan åbenbart ikke i den eller i sidste uge finde ud af det med datorerne. Så der er ikke en madpakke for søndag, som jeg ellers nævnte lige før. Så jeg vil bare sige tak, fordi I gad at se med, og håber, I har lyst til at abonnere på kanalen. Efterlad en kommentar og tryk synes godt om. Og så må I have en rigtig god uge.